kæft, der er en kedelig film. Det var lort. Mega lort. Sker det? Hallo venner, ved hvad fuck det der minder mig om? Kan I huske hende der Vida? Hende der pigen, der døde her i Gellerup. Kunne det ikke være... Hende, der blev dræbt af sin far. Kunne det ikke være mega spooky? Altså derud og overnat. Men Agnes, det passer ikke. Ej, Carlos, hold din kæft. Jeg henter min computer, så kan du se det. Hvad skal du bruge den til? Det vil du se. Men Agnes, hvad skal du bruge den til? Altså, vi kunne... Nej, men... Jeg kender sådan en hjemmeside. Og her der er lavet en hjemmeside om hende, hvor hele historien står. Hvor der står her. Elvira blev dræbt og hængt af sin far. Hendes mor havde begået flere mord, og faren kunne ikke magte mere, så han kom på galenanstalt, og da han blev lukket ud, fortsatte han med drabene, og så dræbte han hende. Jamen, det er også bare en gammel myte. Man kan altid teste, så den passer. Vi kan altid afprøve det. Kom, lad os tage dig hen. Ja, er vi klar eller hvad? Vi er klar til at ud i festen! Vent på mig, eller? Man optager så langsomt hele tiden. Døren er låst, og vi skal have den åben nu. Han fucking lort. Okay, skal I se mine tricks? Ja. Ups. Venner, kom. Se, der er en dør her. Ej, fuck, hvor er det klamt. Ej, der er glasskår på jorden. Ej, der er en plante. Den er fucking Det er død. helt gammel hus. Ej, jeg tror, der har været høns eller sådan noget her. Han har fucking klamt. Oh my god, jeg tror, der er en, der er død her. Tror jeg virkelig, der er en, der er død. Har lugter og pist. Det lugter af sådan noget gammel... Det er nok bare dig. møbel. Og ligger en plante her også. Ja. Ej, det er klamt. Hallo? Er her nogen? Ej, please hold mig i hånden. Please hold mig i hånden. Ej, oh my fucking god. Ej. Hallo? Er her nogen? Hallo, der er blod overalt. Hallo? Ej, oh my god. Oh my god. Ej, hallo. Ej, hvor er det klamt. Hallo, kan er i åbenskabsdårne. Ej, Rose, er du okay? Undskyld. Ej, fuck, hvor... Ej. Okay, åbn døren. Ej, er den låst? Prøv at se, om du kan sparke den ind. Lav krafttricks ligesom mig. Ej, Prøv at se, om vi kan få nogle nøgle på et tidspunkt. ja, tror jeg ikke, der er en i badeværelsesdøren. Og der er en fucking bøjle, der kommer. What the fuck? Hallo, Carlos, kan du lige åbne den der dør? Bare lige åbne, jeg skal lige se, om der sidder en nøgle i. Jeg har fundet en fucking nøgle, venner! Tag nøglen. Der ligger en nøgle herinde. Må I se, vi skal lige filme den tæt på. Vi har fundet nøglen til fucking huset. Sådan nogle gamle døre. Alle nøgler passer alle steder, gør de ikke? Ej, der er hul i skabet. Ej, jeg har fundet en nøgle. Hallo venner, prøv lige den der dør. Prøv nøglen i den dør. Ej, den passer. What the fuck?
Ej. Ej, der kommer fucking meget vind derindefra. Og det er døren til en kælder. Ej, hvad fuck Det er døren til en her? kælder. Ej, fuck hvor er det klamt. Jeg mærke til det. Fuck, det er noget klamt shit. Hallo venner, er der nogen, der sådan, gider prøve at tage en stikkontakten? Jeg siger, der er flere rum herinde. Hallo, det er fucking klamt. Bare for at tage mere lys. Jeg tror, der er vaskrum herinde. Fuck, hvor er det klamt. Hallo, jeg tror, det var hernede. Alvida, hun døde, venner. Tror du? Ja, jeg har hørt, hun døde nede i kælderen, og det har en kælder. Det er ikke gået her. Altså, det er klamt, Agnes. Det gider jeg sgu ikke kun ned i. Guys, jeg går altså lige på toilet. Okay, jeg har en tur, tænker jeg. Det er det ulækkert. Shit. Fuck, hvad det? Det var en måde, så godt. Antonio. Hvad er der Antonio, der tager det? Hallo venner. Antonio ligger her. Antonio? Han ligger... Det er ikke en løgn, han ligger fucking her. Hvor fanden ligger han her? Er han faldet, eller hvad? Jeg ved, han bevæger sig ikke. What the fuck? Hallo, Antonio. Kameraet tændt. Hallo. Carla, sæt kameraet tændt. Jeg tror jeg. Den er helt rundt og faldet. Hallo venner. Han bevæger sig ikke. Hvad? Antonio! Hallo. Hallo. Kan du høre os? Lige at tage pulsen på ham. Men han har ingen puls. Ej, Hvad? hvad sker der? Antonio! Antonio! Hallo. En eller anden. Prøv lige at finde en telefon eller et eller andet, fordi hvad fanden er det, der sker? Jeg har ikke noget dækning. Ej, Der er ikke noget dækning, venner. Det gør vi. Prøv lige at kigge på din. Har du ikke din med? Jeg har ikke den. Lige 2 sekunder. Og jeg har ikke noget Jeg har mistet min. Jeg mister. Venner. Jeg har ikke nogen dækning her, ikke? Hvad gør vi? Hvad fuck er det, der foregår? Hvad skal vi gøre? Vi må væk. Jeg vil ikke have. Vi må sidde nu. Vi kan sgu da ikke bare forlade. Sluk kameraet. Vi skal fucking væk, venner. skal hjem Vi skal nu. fucking Vi skal- væk. Kom, vi går ud. Vi kan lade nu. Shit, mand. Venner, det var den der Antonio, han smed ned. Det var den, vi kunne høre nedenunder. Hvor er vi? Hvad fuck er det her? Det er Ouija board, det ligner ting, det er et ritual. Venner. Ej, fuck. Den åbner sig selv. Ej. Venner. Hvad gør vi? Hvad gør vi, venner? Ej, vi er nødt til at gøre et eller andet. Skal vi... Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Det er jo fucked up, det her. Jeg har set en film, vi kan prøve at kalde på en ånd. Ja, men... Fuck, det lyder Vi kan prøve, jeg er helt vildt. Vi kan prøve at se, hvad der sker. Ja. Altså, det er fucked up, men... Vi er nødt til Så skal vi ned i kælderen, hvor Elvira er døde. Det er bedst. Hvis det er hende, der har gjort det, så må vi se, om det er hende, der... Ej, men det er virkelig ikke fedt, det her. Jeg slukker kameraet, indtil I er noget. Ja.
en ånd til stede. Hvis der er en ånd til stede, så giv os et tegn. Jeg tror ikke, det virker. Tror jeg ikke. Skal I bare droppe det? Okay, hvem var det? Jeg er rundt. Ja. Jeg er rundt til det ikke. Det er Så med mig. Er det Antonio, vi snakker med? Hvad var det så? Kan du give os et navn? Okay, venner, hvem gør det? Jeg er rundt til det ikke. Jeg gjorde slet ingenting med nogen, Okay, hvem kan det være, hvis det ikke er Antonio? Kan det måske være Vita? Er det Alvida, vi snakker med? What? Har du en besked til os, Alvida? Kom, skal du fjerne din fod lidt, så hånden kommer til. I? What the fuck? Det er altså sygt hyggeligt her. Hvad skal jeg lige have? S. K. Sk. A. L. Skal det? I skal. Jeg må snakke med min om. Alvida, hvad skal vi? Dø. I skal dø. Hvad fuck gør vi ved dig? Jeg ved det Vi skal ikke. faktisk væk. Ja. Okay, faktisk se hvad der. Se hvad der. Se her meget. Løb. Venner, der står en pige. What the Carlos! Hvad? Det er fucking fanget herinde. Vi kan ikke komme ud! Vi kan ikke komme ud, Rose! Sluk kameraet! Okay, status lige nu er, at Antonio og Carlos er døde, og vi har det helt af helvede til. Vi er fanget i det der fucking lorterum. Rose? Jeg aner virkelig ikke, hvor lang tid der er gået. Vi har været her en hele aften, og jeg tror, det er ved at blive morgen. Rose? Hvordan har du det? Jeg er virkelig træt, og jeg har det vildt underligt. Ja, det er det for nu. Jeg tror, Rosa har sovet i, jeg ved ikke, hvor lang tid nu. Og jeg magter ikke at være alene mere. Så Rose? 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 Rose?